Budskabet var klart fra de omkring 100 personer, der var samlet til en fredelig demonstration foran VU's lokaler i Aarhus. En af dem var 22-årige Agnes Holst. Jeg synes indtil videre, der ser det rigtig flot ud. Med fakler og fællessang forsøgte demonstranterne at gøre opmærksom på deres utilfredshed med et møde mellem Venstre og DNSB, i folkemunden kendt som de danske nazister. Vi synes, at VU går ind, og så giver de nazisterne en platform. Og det synes vi ikke er i orden, fordi at DNSB er en udemokratisk og voldelig forening. VU, I er pinlige! Agnes og hendes venner fik støtte fra Nørresundby. Gruppen Skansen mod nazisme har tidligere haft succes med at synge nazisterne ud af deres gader. De har kæmpet mod min Nørresundby i mange, mange år, og så kommer vi jo og inviterer dem på kaffe og kage. Det er sgu da absurd. Altså først og fremmest så vil vi jo opnå en fredelig modstand, hvor vi ligesom på demokratisk vis gør opmærksom på, at vi ikke synes, at det her det er i orden. Og vi gør det på en fredelig måde, vi gør det på en rar måde, vi gør det på en smuk måde med faklerne. Som aftenen skred frem, blev tilråbene mere højlytte og gejsten mere markant. De må virkelig være på skideren, siden vi er nødt til at tænke, hvad skal vi finde på for at gøre opmærksom på os selv? Yes, vi inviterer nazister på kaffe! Med frostgrader på termometeret blev slagsangene brugt praktisk. Efter en time blev det tid til sidste sang. Og Agnes var tilfreds. Altså det har været roligt, og det har været velment hele vejen igennem, og vi har haft en masse interesserede mennesker, der har kigget ud af vinduet. Åbenbart så har det nazisterne ikke sagt været spændende nok, når vi har været mere interessante for dem.